Fortællinger fra en ekstra mor. Dengang der var skolebal, og jeg ikke måtte komme med. Se Marie, vi skal til skolebal, og du må gerne komme med. Ej, hvor lyder det dejligt, mus. Men jeg tror måske kun, det er noget for mor og far. Nej, altså kærester må også gerne komme med. Men jeg måtte ikke komme med. Barnets mor synes ikke, det var en ting for kærester også, men kun for forældre. Og nu havde der også lige været så meget med den nye samværsordning, og nu gik det bedre med kommunikationen. Skat, jeg vil så gerne have dig med, men jeg tror, vi skal give det lidt tid. Jeg er bange for, at kommunikationen den skrider, hvis jeg insisterer på, at du skal med. Det kan jeg jo godt forstå, altså sådan helt rationelt og med min voksne hjerne. Jeg vil også helst det bedste, altså hvor vi engang alle 3 voksne kan samarbejde om barnet. Så jeg accepterer at aflevere barnet på skolen til ballet og køre hjem for at vente. Da jeg så sad der i sengen med mine rundstykker til aftensmad, fordi familien ikke var hjemme, og jeg ikke måtte være med, og så kunne de bare rende mig. Så blev det irrationelt, barnligt og grimt. Jeg følte mig ydmyget, forkert, til besvær, ensom og dum. Altså dum på den måde, hvor man er blevet taget godt og grundigt i røven. Hvor man helt blindt i gadedrengeløb, trallende hen over engen med sine venner og løbet afsted i den dejligste, barnligste uvidenhed. Og pludselig, foran porten ind til slottet, så har man fået at vide, nej, altså, du må ikke komme med. Du skal vente her, til vi kommer igen. Og smilet er stivnet, og glæden er frosset. Det hele er blevet til en lille krampetrækning ved det ene øje. Og mine venner krammer mig farvel og forsikrer mig, at de kommer tilbage, og at de nok skal tage gaver med. Og porten, den smækker, og de går med ryggen til mig, og hovederne vendt mod vennen, der ikke vil have mig med. Og vennen smiler til dem og ser ikke mig. Tager dem i armene og fører dem væk fra mig. Og slottet er skolen, og jeg kører hjem i bilen, og her sidder jeg med mine rundstykker med ost og med pålægschokolade og græder. For hvorfor er jeg ikke god nok? Jeg laver også madpakker. Jeg børster tænder. Jeg er også en, citat, lorte fucking voksen nogle gange. Hvorfor må jeg godt være med til alt det, men ikke være med til skoleballet?